Vi sidder her med Bertil, han er hermanæs, og han er 1,5 år. Han har jo rigtig mange udfordringer, og når jeg siger rigtig mange, så er det rigtig mange. Jeg skal vise en af dem i den her video. Den ene er ressourceforsvar på mad. Og jeg vil gerne vise jer, hvordan at man egentlig starter det. Så det kommer vi til at lave i den her video. Men jeg vil også godt lige fortælle lidt om ham, fordi han laver udfald mod biler, cykler, mennesker, løbere, jogger, og han har sågar også bidt nogen. Også derhjemme. Når de får gæster, så er det same historie. Han gør af dem, han knurrer af dem, og der er også blevet bidt. Det er ikke særlig godt, og så har han det her ressourceforsvar. Og han har egentlig trukket, altså hunden kan trække to ting, når de er uvidende. Altså når de ikke kender løsningerne og sådan noget, så kan de trække to løsninger. Den ene er, at fuck, jeg er bange, og så trækker han og går væk og stikker af. Den anden er, fuck, jeg er bange. Jeg angriber. Og det er så den, han har trukket som et forsvar. Og det er sådan en lidt stærkere hund, der gør det. Og det er han, altså en lidt stærkere hund. Så derfor har han også trukket det. Man har også prøvet alle mulige løsninger derhjemme. Bløde og mellem og hårde og igen bløde. Og hvordan kommer vi rundt? Nu skal jeg egentlig prøve at arbejde med ham. Og jeg vil godt prøve at vise jer. Vi fik ham jo i går, og nu vil jeg gerne vise jer, at vi har jo egentlig fået rimelig tillid til hinanden. Jeg har leget lidt med ham. Der er også blevet leget trækkeleg med ham, hvilket jeg ikke synes er en god idé, fordi trækkeleg afsted til kommer så mange andre problemer. Nu skal jeg prøve at vise det her med ressourceforsvar på mad. Hvordan den starter. Jeg har ikke gjort det med ham, så jeg er egentlig også lidt spændt på hans reaktion. Men lad os nu se. Til det der skal jeg selvfølgelig bruge nogle ting. Jeg skal bruge noget at belønne med, det er klart. Men jeg skal også bruge noget, der er godt her, som det her. Det er sådan nogle rigtig gode nogen her. Kom bare ind. Lige lov at smage, eller lige se. Den vil du gerne have, hva'? Den vil du gerne have. Og så tager jeg også lige et par stykker af sådan nogle her. Sådan nogle stickers her. Og så ser vi, hvad det er, der virker. Det, der ligger... siger han, det gider jeg godt arbejde for. Fint. Det, der ligger i det her, det er, at når nu han får den her... Se, nu vil han gerne en hel masse, ikke? Og det er fint. Det gør ikke noget, han laver alt det der. Det, der ligger i det, det er, at når jeg nu giver ham den, og det prøver jeg at vise jer lige om lidt. Nu tager jeg lige et par stykker i lommen, og også har en her. Sådan der. Skal I se her? Jeg har altså de her to, og så har jeg de her to. Og det, jeg gør, det er, at jeg vil gerne have, at han slipper igen. Det vil sige, at jeg holder egentlig i den. Så jeg lægger den ene heroppe. Det, jeg så gør, det er, at jeg putter de to andre her i lommen. Har et lille stykke her, som jeg gerne vil belønne. Og det er sådan, man kan starte. Med sin hund lige så stille og roligt. Den vil du gerne have. Nu har han den inde. Nu skal I se. Nu vil jeg gerne have ham til at tage den ind i munden. Den er ikke så spændende. Den her er faktisk mere spændende. Det kunne jeg godt se. Så han gider ikke have den der. Fint. Så tager vi bare en, der er fuldstændig magen til. Som godbiden. Nu skal I se ham. Prøver jeg lige at trække ham herhen, så I kan se ham. Sæt. Det jeg gør, det er, at jeg holder i den. Putter den ind i munden. Det kommer til at gå stærkt, det her. Så I skal virkelig følge med her på videoen. Jeg skal nok forklare, hvad det er, der sker. Jeg tager den ind i munden, og så bruger jeg ordet slip. Det er så stille og roligt. Ikke noget med surt, ikke noget med bare, hey, fordi han er godt humør nu, så det er helt fint. Du behøver ikke at sige det surt. Så skal du se, han får den sådan her. Det vil sige, han får den ikke, men han får lov at have den ind i munden. Slip. Slip. Og så belønner jeg med den anden. Kunne I se det? Jeg klikker lige en gang. Og belønnede ham for at slippe den. Det er altså overhovedet ikke noget, vi har øvet det her. Men det er det første, man kan gøre med hensyn til ressourceforsvar på mad. Og jeg siger ikke ordet værsgo, fordi det gør jeg med den anden. Han tager den i munden, jeg siger slip. Og giver ham den med den anden. Så han associerer den her til, det er et stykke arbejdsredskab, men det er jo hvad fanden lige så godt som en pølse, ikke? Men han får altså noget af det, som han gerne vil have. Det er ikke, han har tykket i den, kan jeg se. Han kan lige sidde. Stikker den helt frem, så kan han ikke undgå at tage den. Slip. Og så tager den anden frem. Igen. Slip. Sådan der. Godt dreng. Sådan det her. Igen. Det er altså måden, når man starter det på. Jeg tager bare fra en anden en. Lige så stille og roligt. Jeg tager lige to stykker af, så vi kan gøre det to gange. Ikke? Igen. Den her gider du godt at have. Den gider du godt at arbejde for. Det er rigtig godt, dreng. Jeg stikker den helt ind i flaben på ham. Slip. Men jeg tager den altså ikke ud igen. I det, han spytter den selv ud. Prøv igen. Jeg stiller den på den anden side. Nu er jeg der.
det er dreng. Og så er det altså ikke legetøj, det her. Den sidste får han ikke. Fordi det, han får bare som godbidder. Prøv se her. Det her, det er en måde at starte på med hensyn til ressourceforsvaret på mad. Og nu er det interessant, fordi det var rigtig gode. Vi fandt jo lige ud af, at den her, den var ikke så god, men vi kan prøve. Nu kan vi prøve på den. Så tager jeg lige og ser, om jeg kan tage den her af og belønne ham med den. Nu lader den ligge herop. Den gider jeg sgu ikke have. Den er ikke god nok. Det dufter på mine fingre. Hvor har du det henne? Nej, han vil ikke have den. Det er også godt nok. Og så får han en ekstra. Det var godt skært. Værsgo. Åh, det var godt. Sådan, så vi kan fodre med hånden. Vi kan have den inde i munden. Vi kan bruge ordet slip på den her måde. Og det er altså måden at komme i gang på, inden det er, at vi begynder ned i skålen. Fordi vi skal ikke gå for langt frem. Vi tager det lige så stille og roligt, og nu siger han, hey, det der gider vi godt. Så sådan kan man altså arbejde med det. Og han har jo rigtig, rigtig mange issues omkring de her ting. Det er jo ikke, fordi han ikke også er en kæle på det, fordi det er han også. Selvfølgelig er han det. Men jeg skal lige sige... Den her leg, den her voldsomme leg, den har jeg også leget med ham nu her, og den skal trappes ned. Og når jeg siger voldsom leg, så prøver jeg at gøre det på en anden måde. Skal jeg se her, nu inviterer jeg ham. Det kan godt være, at Sepp reagerer på det, fordi han siger, hey, det skal du ikke, du skal lige ro i klasse med dig. Ikke? Sepp, og I kan se, Honey selv smiler, Sepp, de ligger herinde på den anden side, og egentlig bare ligger og kigger på og siger, okay, du kan bare prøve at sige vores navn, så kommer vi, ikke? Og det vil han gerne, så jeg prøver egentlig nu, fordi man har taget lidt fejl af det der med knoren og den, ej, jeg går sgu herhen for ikke at være så tæt på de andre hunde, ikke? Så føler han sig mere sikker i hvert fald. Jeg har en masse godbidder i hånden her nu. Og det vi laver, det er, at nu laver jeg lidt, jeg laver ikke trækkeleg. Jeg laver det samme som trækkelegen, bare ikke trækkeleg. Jeg stiller mig ned, vi kender det godt, op med røven, ned med hænderne, og så inviterer jeg til leg. Det er sådan hunden, de inviterer til hinanden. Så hey, det vil jeg gerne have. Så siger jeg, nå. Hvad så dreng? Og så kører han af mig også noget lige om lidt. Hvad så dreng? Ja, hvad så? Hvad så? Ja, hvad så? Ja, hvad så? Hvad så? Ja, det var godt. Sådan, ja. Sådan der. Og så får han en godbid. Sådan der. Han siger, jamen det var ikke de gode, siger han. Du snyder. Jamen sådan er det. Så jeg vil egentlig gerne have den her hundelejen ind. Hvad så skal I? Hvad så skal I? Hvad så skal I? Og så pludselig så har jeg bare en godbid. Så smiler. Quit. Og så pludselig har han gået ud. Så han associerer den her leg med, at man rent faktisk får noget. Så har han jo ikke lyst til at bide os og alle de her ting. Så, altså, jeg skubber ham lidt med hovedet. Det er det, hunden de gør. Det er lidt frem med poten der. Jeg kan fange dig her, jeg kan fange dig der. Og så pludselig så åbner bare hånden, og så får han gået ud. Og den måde aftrapper jeg ham på. Altså han er simpelthen på nedtrapning. Ikke at den her leg, at man ikke må den, hvor man gerne. Skålskiber. Men jeg trapper ham egentlig ned, sådan, så vi kan, så han begynder at få et forhold til, at hvordan skal vi egentlig lave de her ting på den fede måde, ikke? Hvad så skal jeg? Ja, hvad så? Og jeg prøver at lave det uden at få høj lyd, fordi jeg vil gerne have, at der han visker, at så ikke siger noget der, så får han lige en godbid. Slam. Så det er det. Så sådan kan du altså lave aftrapningen med den her... Bidelej, skulle jeg sige, ruskelej. Og sådan kan du også starte med ressourceforsvar. Og så skal han selvfølgelig også lære alle de andre seks ting, som vi plejer at gøre. Det er klart at lære at gå pænt. Han trækker også som 8 år eller sådan noget. Det er klart. Ellers har han ikke alle de der udfordringer. Så nu arbejder jeg lidt videre med ham. Og så glæder jeg mig til, at han skal rent faktisk være her i 16 dage. Så det bliver dejligt. Kom, dreng. Ja, det gider ikke lege med dig, skat. Kom. Så god arbejdslyst til jer andre.